Når hvidt lys, som består af alle regnbuens farver, rammer en CD, opstår der et farvespil. Det hvide lys består altså af alle bølgelængder. Det består derfor af den røde, som har en lang bølgelængde, af den grønne, som har en lidt mindre bølgelængde, og af den blå, som har den korteste bølgelængde. Når de så rammer CD'en, som består af en masse små riller, så bliver farverne diffrakteret ud i forskellige retninger. Når farverne bliver diffrakteret, så kommer de ud i forskellige vinkler. Det gør de, fordi at hvis vi kigger på gitterformlen, hvor D, det er afstand mellem gitterne, som vist her, og lambda, det er bølgelængden selvfølgelig, så bliver sinus her større, jo større lambda er. Det betyder, at den røde kommer ud her i en rimelig stor vinkel. Den grønne kommer ud i en lidt mindre vinkel. Og den blå kommer ud i en endnu mindre vinkel. Hvis så vi har et øje som heroppe, så lige nu der kan vi kun se den røde, fordi det er den, der rammer lige op i øjet. De andre de går altså forbi øjet. Men lyset kommer jo ikke altid lige ned på CD'en. Det kan også godt komme herfra, hvor vi stadig har den røde, der går ned her, og den korte blå, og den grønne midt imellem. Her kommer de ud med samme vinkel som før, men den røde, den kommer så bare ud hernede. Den grønne, den kommer så op her, og den blå kommer så op her. Det gør altså så, at nu kan vi både se den grønne og den røde med vores øje, men det er jo ikke samme sted, vi ser det fra på CD'en. Det er altså derfor, at vi med øjet ser de forskellige farver forskellige steder på CD'en. Her har vi så en normal CD og en Blu-ray-disk. Der er en rigtig god grund til, at der overhovedet ikke er det samme farvespil i en Blu-ray-disk, som der er i en CD. Grunden er, at i en CD, der ligger spalterne cirka sådan her fra hinanden. Og i en Blu-ray, der ligger spalterne meget tættere. Hvis vi så kigger på gitterformen igen, så er det her, altså en Blu-ray-disk, meget lille. Og det gør derfor, at den her side, den bliver større end 1. Og når det sker, så er der altså ingen løsning til sinus herover. Det betyder, at der ikke er nogen førsteordensplet. Og da det farvespil, som vi ser over i CD'en, som jeg har tegnet igen her, det kommer fra førsteordenspletten, som altså er de herude, så kan I godt se, at siden at Blu-ray'en ikke har den her førsteordensplet, så kan der så overhovedet ikke komme det samme farvespil ud. Når nu vi er ved Blu-ray-disken, så vil jeg gerne fortælle, hvorfor det egentlig hedder en Blu-ray-disk. Det hedder en Blu-ray-disk, fordi at den laser, der læser Blu-ray'en, det er en blå laser, som vist her. Det skyldes, at afstanden mellem sporene i en Blu-ray-disk, som jeg har prøvet at tegne her, de er meget små. Derfor så kræver det den blå laser at kunne læse sporene. Så hvis der kommer sådan en blå laser ned her, så er det altså det, der kan læse en Blu-ray-disk. Jeg har fundet sådan et billede af det, hvor her man kan se en Blu-ray, der er under afspilning. Der kan man også se, det er den blå laser, som går op i og læser sporene. I en CD, der er det så den røde laser, som læser sporene, som jeg har tegnet herop. Og det er jo så fordi, at sporene i en CD, de sidder længere fra hinanden. Og derfor så er det en rød laser, der kan læse en CD og en DVD. En Blu-ray, den kan altså også indeholde meget mere data, end en CD eller en DVD kan. Og det skyldes, at den blå laser, den har en kortere bølgelængde, end den røde har. Det betyder så, at den blå laser, den kan komme hurtigere tilbage fra disken,
Og det gør så, at den kan sende flere data inden for samme tidsperiode.